Du nævnte sådan før lige forsigtigt, at ja, fordi et er jo så, at du bruger den der erkendelsesproces i dit eget liv. Altså simpelthen kalder ting frem fra dit eget underbevidsthed eller andre hjørner ind i dit indre. Og det bliver så til levende personer, der fungerer med hinanden i, og bliver til en spændende og fin bog. Det næste er selvfølgelig så, hvad rager det vi andre? Altså hvorfor bliver det bare lagt ned i skuffen, og det var så det, så blev du så klog, og det kan du så være glad for. Hvorfor skal det ind over et forlag og ulejlige andre mennesker med at bruge det? Jamen, som jeg har sagt, ellers ville det jo bare være fuldstændig egoistisk navlepilleri. Men som jeg også sagde før, det glæder mig, at det siger nogen noget. Og dermed bærer det jo en eller anden løn i sig selv. Vil du gøre andre mennesker klogere? Det håber jeg da, at de bliver klogere, men jeg synes bare det, at de har en glæde ved at læse bogen, det som man i og for sig nok, det er at glæde nogen, jo. Når jeg læser en bog, så er det vel i og for sig også bare for at have en god oplevelse. Men hvis den så giver mig noget andet og mere, det er jo den næring, jeg får. Spændingen er jo bare smagsstofferne, som lokker bogen ned. Ikke? Du kan ikke lide ordet underholdning, vel? Jo, jeg synes, jeg synes, en bog bør være underholdende. Der er bøger, jeg slet ikke selv kan holde ud at læse, fordi jeg synes, nej, det her, det er altså for kedeligt. Jeg vil godt lidt tilbage til den der inspiration, som du så får, der hvor du selv, som du selv siger, tit i den der halvsøvnige, halvdrømmetilstand. Hvor kommer den fra? Bort fra det psykologiske, altså, som du snakkede om før, ikke? Altså, at hvor det er hjørner af dig. Men hvorfor kommer det i værk hos dig og ikke hos mig, for eksempel? Ja, det ved jeg jo ikke. Vi sagde vist for lidt siden underbevidstheden, men underbevidstheden, det er jo sådan en etikette, som vi sætter på flasken, uden at vi egentlig har redegjort for, hvad indholdet i flasken er. Men man ved vel ikke, hvad underbevidsthed er. Til syvende og sidst, så er jo inspirationen gådefuld. Andet kan jeg ikke sige. Er det ånd? Er det guddommelighed? Det kan man godt sige. Altså psykologisk set, der er det underbevidsthed. Men jeg tror selv, at jeg er i forbindelse med et eller andet åndeligt, uforklarligt, når jeg får inspiration. Tror du på Gud? Ja, det gør jeg. Den kristne Gud? Ja, det gør jeg. Men om jeg er kristen, det tør jeg jo ikke sådan sige. Det er jo vanskeligt at sige, når man har læst Søren Kierkegaard. Og man kan leve op til det. Det er et stort ord. Men det, jeg også fisker lidt efter, det er, om man kunne simpelthen forestille sig, at det var Gud, der gav dig. Ja, evnerne har han jo givet dig, ikke? Altså, at du har talentet eller evnerne for det. Men giver han da også idéerne og inspirationerne? Ja, det kan jeg jo ikke kigge ham i kortene til. Det kan jo også være, at jeg får det et helt andet sted fra. Ja. Det tør jeg ikke sige, men jeg håber det. Du beder ikke, altså, du beder ikke om det på en eller anden facon? Nej, det gør jeg ikke. Hvis historien går i stå, og du ikke kan komme videre med den, at du så beder i din aftenbøn, kære vor herre, sørg lige for, at der kommer til at ske noget med hende. Nej, det gør jeg ikke, men jeg er meget taknemmelig. Jeg kan sige tak, når jeg får en god inspiration. Hvor lang tid kan du blive ved med at skrive bøger? Ja, jeg håber, at jeg kan mange år endnu. Jeg håber, at jeg ikke forkalker, så jeg ikke kan blive ved med at overskue det. Jeg håber, at jeg bevarer mit syn og min hørelse, men det har jeg jo selvfølgelig ingen garanti for. Har du en idé om, det bliver de samme emner, der bliver ved med? Jeg har lagt mærke til, at mange af dine bøger, der henter du inspiration af historiske ting, som er foregået engang. Jo, men jeg henter jo også inspirationen i min egen fortid. Jeg lever jo i meget høj grad på erindringsstof. Hvordan er det? Altså, er der nogle af bøgerne her, hvor du konkret kan henvise til det? Jamen, det tror jeg egentlig, jeg kan i alle personer, i alt, hvad jeg skriver, der er en form for erindring i det hele. Og jeg behøver jo også meget tid. Det er måske også for at få en vis afstand til mig selv.
at jeg bruger historiske ting eller noget, som ligger lidt bagud, også i mit eget liv. Jeg føler, at nøgleromaner eller noget, som står alt for tæt på mig lige nu, det er ikke godt. Jeg skal have en distance, et overblik. Men vil det alligevel være så genkendeligt, altså at folk, der har kendt dig for 20 år siden, for eksempel, du har været gode venner med for 20 år siden, de i forskellige ting i dine bøger vil kunne genkende det og sige, jamen det var det, vi gjorde dengang? Nej, det tror jeg ikke. Nej, det er meget, meget forandret. Selvom jeg går ud fra et eller andet konkret. Altså nu for eksempel i denne her roman, som hedder En af dagene, der er jeg begyndt med en gammel maler, som jeg kendte. Han var tunghører, og hans kone var alderdomssvækket. Men det var realistisk, altså det var personer, der levede, og du har... Og hans hus har jeg også benyttet, men så ryger han op i... bliver 40 år yngre, og historien begynder at udvikle sig, og så han får en søn, som man slet ikke havde i virkeligheden. Han får en elskerinde, som han slet ikke havde i virkeligheden. Det bliver noget ganske, ganske, ganske andet. Han ville sikkert knap nok selv have kunne genkende sig i den, bortset fra det med tunghørigheden, ja, og med konen. Altså afsættet i den? Ja, jeg tager afsæt i noget i virkeligheden, men det ender et helt, helt andet sted. Jeg tænkte på, altså hvis vi nu siger, at bøger... Nej, er du kunstner? Det er jo sådan et stort ord at bruge. Jeg skriver bøger. Andet vil jeg ikke sige om det. Nu er du for beskeden, ikke? Det ved jeg ikke. Det må andre afgøre. Ja, ja. Det jeg ville hen nemlig med mit spørgsmål er, om altså vi lever jo meget i en materialistisk tid, det kan vi jo nok ikke blive uenige om. Nej. Altså bliver det ved med at være brug for folk, der gider tænke sig om og har kontakt med det åndelige og formulere det i litterær form? Altså er det en race eller en stil, der går hen og dør ud? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg, der vil blive ved med at være mennesker, der har brug for. Og jeg tror også, der vil blive ved med at være mennesker, der har brug for at læse bøger, helt sikkert. Fordi? Ja. Jo, fordi man vel har et behov for eftertanke, for indre fordybelse. Ligesom, jeg har jo behovet for begge dele, både at skrive bøger og læse bøger. Og jeg kan da ikke tro, at jeg er så 100% forskellig fra andre mennesker. Der vil da stadigvæk blive ved med at være sådan nogen. Man troede jo også, at da biografen kom, nu dør teatret, men det gjorde teatret jo ikke. Og fjernsynet har jo heller ikke slået biografen ud, og jeg tror heller ikke, at bogen bliver slået ud. Men ser du, altså dine bøger er også langsomme bøger, ikke? Altså der er ikke sådan noget action, hvor det kører knaldhurtigt og sådan noget. Ligger der en værdi i for moderne mennesker at kunne øve sig i langsomhed? Ja. Jo, det tror jeg nok. Bogen er jo i sig selv langsom. Nu er der jo mange, der synes, at mine bøger er spændende. Men det ligger selvfølgelig hele tiden i det psykologiske. Ja, handlingen udvikler sig jo også altid til spændende. Men jo, ja, der er vel noget vist meditativt ved at læse en bog. Ligesom der jo er ved at skrive det på en måde, eftergør jo læseren mange af de ting, som forfatteren har gjort, bare uden at vide det, og det tror jeg, der er behov for. Vi har jo alle sammen behov for at være sammen med andre mennesker, vi har så også behov for at sidde stille og nej, nu magter jeg ikke alt det snak og alt det der, og der kommer bogen vel ind som noget af den stilhed og tilbagetrukkenhed, som vi alle sammen har brug for. Jeg spørger dig også, fordi altså, jeg har sådan en lidt skjult afsund med at spørge om det, fordi kirke, religion, gudstjeneste er jo også sådan langsomhedens univers. Ja. Altså, man kan ikke bede hurtigt, det lader sig ikke gøre, og man kan ikke holde aldergang, hvor man skal skynde sig. Nej. Ligesom for øvrigt, man jo heller ikke kan kysse, når man skal have travlt, vel? Det bliver noget værd at huske, altså. Og man kan ikke sige trosbekendelsen så hurtigt, at man korsfester Pilatus, nej, det duer ikke. Nej, det går ikke, vel, altså. Så det var sådan, der ville hen, ikke? Altså, at ligger der sådan en opgave måske for forfattere og måske også for kirke i at blive lidt dygtigere til at promovere langsomheden, fordybelsen? Ja, ja, det tror jeg. Der er nok noget der, man ikke kan undvære, ja, som man slet ikke kan komme ud over. Det er nok et grundvilkår for al religion. Indadvendthed, det meditative, ja, ja, det langsomme.
Men er du enig i, at det har ikke gode vilkår her i år 2002? Ja, afgjort. Men det er vel sådan, at når de ydre vilkår bliver hårdere, så vil der jo også komme et indre modtryk, om man så må sige, fordi mennesker bliver ved med at have de behov. Altså et religiøst behov er vel noget ganske grundlæggende. Det vil vel blive ved med at være der, tror jeg. Trangen til at finde en mening, trangen til at finde en forklaring på alting. Men i dit eget liv foregår det altså som en sådan, i princippet i hvert fald, en intellektuel proces, som du så kan vi høre, har grænserne ligger langt ude, men ikke som en religiøs proces, vel? Mediterer du og sådan noget? Ja, når vi nu skriver, det er jo i og for sig en slags meditativ proces, kan man sige, hvor jeg får en inspiration udefra, eller indefra, eller fra det underbevidste, eller fra det åndelige. Kært barn har mange navne. Er det det samme? Alt sammen? Ja, kunne det ikke godt være billeder? Kunne det ikke godt være udtryk for det samme? Jo, det tror jeg godt, det kunne. Mm. Men så sker der jo også en bearbejdelse, en intellektuel bearbejdelse. Men det er jo ikke udelukkende noget følelsesmæssigt. Det er heller ikke udelukkende noget intellektuelt. Men det er, om man så må sige, et åndedræt, hvor man skifter fra det ene til det andet. Også det med sådan en, kunne man sige, en rejse ud og ind. Ja. Altså sådan frem. Indånding og udånding, ja. Det er en dialektik mellem det ydre og det indre. Ja. Og det, den overlevelse af den proces, mener du, er livsnødvendig for mennesker? Ja, det tror jeg afgjort den. Det tror jeg afgjort den er. Jeg har for øvrigt skildret det i et symbol i den roman her, min seneste, der hedder Stendyret, hvor man jo kan bevæge sig ind ad spiralen, og man kan bevæge sig ud af spiralen. Men det bedste, det er, hvis man gør begge dele. Ja. Det skal man lægge mærke til i den bog, hvilke personer, der gør begge dele, og hvem, der kun gør det ene. Fordi en skjulte påstand er så, at dem, der gør begge dele, får et mere, hvad skal vi kalde, autentisk liv, sandt liv. Ja. Og hvad gør de andre? Forkramper på en eller anden måde. Der er jo også et grundvilkår, jeg skildrer. Jeg tror egentlig, alle mine bøger handler om, at man forstener, men så kommer en eller anden smerte, og så begynder man at leve igen. Det er smerten, der forløser forsteningen? Ja. Jeg tror, det var kærligheden. Jo. Ja, nu har du sådan set sat mig skak med. Jo, nej, det har du alligevel ikke, for når smerten kommer, og man begynder at blive levende, så kommer jo også kærligheden. Men den er jo ikke i forsteningen. I forsteningen er man jo egoistisk. Ja, ja. Og smerten forløser så kærligheden. Ja. Jeg har jo ovenkøbt en bog, der skriver her. Frosten i hjertet. Ja, ja. Er vi i dag henad med den? Ja, ja. Det er en meget tydelig titel. Ja. Til sidst vil jeg gerne spørge dig, er det godt at være til? Det kan samtidig føles forbandet. Der kan også være øjeblikke, hvor det er ganske vidunderligt, og hvor man strømmer over af taknemmelighed. Det er begge dele, ligesom det er indånding og det er udånding. Er du glad for at være til? Ja, det er jeg. Jeg føler, at jeg har et godt liv på alle måder. Jeg er sund og rask. Jeg kan skrive. Jeg har en kone, som jeg holder af. Jeg har nogle gode børn. Jeg føler, at jeg har det meget godt. Er det Gud, der holder hånden over dig? Ja, det er det måske. Det ved jeg ikke. Jeg håber det.